Lige nu så er der travlt i de danske lystbådehavne. Som man kan se, så er de rigtig travlt her. Og de er travlt med at tage sejl- og motorbåde på land, efter at vejret det har givet en fantastisk sæson. Og det kan de snakke med om i Jules Minde. Jeg vil ikke sige, at vi er glade for, at det ikke er blæsvejr i dag. Det kan man godt forstå, når man skal trække på 25,6 ton. Togen, så sejler vi ingen steder. Det gør vi ikke. Nej, der er ikke meget sejlervejr over Jules Minde Marina i dag. Til gengæld. Det er rigtig godt optagningsvejr, fordi vi har stille vejr. Så derfor er det tid til at få den 65 fod lange båd på land for Per Andersen. Ja, du bare lige tager fra dernede, så har vi det. Jeg glæder mig til at få den op, så jeg får gjort den ren og gjort den vinterklar. Kan du ikke lige hæve lidt? Det sker efter en sommer, som vil blive husket. I år har jeg jo slået alt. Det har været så fedt, så fedt, så fedt. Lige snart vi har fri fra arbejde, så har vi kørt på båden. Og selvom det er nemt at få plads til båden på en af havnens 500 pladser for øjeblikket. I dag er vi ved at samle op med 8-10 stykker. Det er ligesom det skal være. Så var der til gengæld anderledes tryk på pladserne i sommers. Det jo har været et helt fantastisk år på grund af det gode vejr og den rigtig dejlige sommer jo. Ikke længere frem, nej. I tørre tal betyder det, at der har været 11.113 overnatninger i Jules Minde Marina i år, mod 10.300 i 2017. Når pladserne er fyldt, så må de simpelthen ligge uden på hinanden, og så får vi dem fordelt, hvad det hedder, i en 4-5-6-7 lag her i havnen. Og det var de ikke alene om i Jules Minde. I alt har der været 955.680 overnatninger i de danske lystbådehavne fra 1. maj til 31. august. Det højeste antal siden 2013, det viser tal fra Danmarks Statistik. Og så har sommervejret givet en anden gevinst. Jamen det kan du jo se, der er ingenting. Vi har set meget mindre begroning på bådene i år, end vi har set de to foregående år. Så det må jo også hænge sammen med varmen. Så ses vi til foråret. Ja.